styret af tro og mistænksomhed. Min kære børn, jeg vil ønske, at jeg kunne se jer nu. Hvem er I blevet til? Frederik, har du arvet Christians temperament? Louise, har du Johans øjne? Jeres kongelige højhed. Jeg er så glad for, at I kom. Elskede børn, I kender mig ikke, men jeg er jeres mor. Jeg ved ikke, hvad I tænker om mig. Måske hader I mig. Frederik. Louise Augusta. I er Danmarks bedste håb for en lysere fremtid. Jeg ved, at vi gør mig stolt. Jeg elsker jer højt. Jeres moder. Caroline Mathilde.